Hjemmesiden hedder Støt Brysterne, redigeret, det bliver den sådan løbende, og med nyheder og indsamlinger. Afsenderen, det er Kræftens Bekæmpelse, og ja. Formålet med denne hjemmeside er at skabe opmærksomhed. Hjemmesiden gør, at folk kan følge med i, hvad de laver kampagner. For eksempel der har de lyserød lørdag. Man kan finde informationer på deres hjemmeside om de forskellige events og indsamlinger, de holder. Hjemmesiden giver et indblik i brystkræft og hvad det er. Den giver mange informationer om det, og hvor de har banner, man kan trykke sig ind på. Hjemmesiden den hedder www.støtbrysterne.dk, og det er en dansk hjemmeside. Det har ikke været muligt at finde frem til, hvilke mediebureau Støt Brysterne har anvendt. Der er der nævnt en lang række samarbejdspartnere nederst på deres startside. Støt Brysterne gør meget brug af den lyserøde farve, som symboliserer kvindelighed. Farven repræsenterer omsorg, medfølelse og kærlighed. Den pink farve står for ubetinget kærlighed og forståelse og forbindelse med det at give og modtage omsorg. I farvepsykologi er pink og lyserød tegn på håb. Den positive farve inspirerer varme og trøstende følelser. Farven pink giver følelsen af, at alt nok skal gå eller blive okay. Logoet, som Støt Brysterne har, symboliserer bryster, og sløjfen er et internationalt symbol for brystkræft. Så er spørgsmålet, om hjemmesiden virker, og det gør den. Den kommer med et klart budskab om, at man skal skabe opmærksomhed på brystkræft, og Støt Brysterne henvender sig til en kæmpe stor målgruppe. Og det er netop alle dem, der kan donere. På hjemmesiden kan man lave private indsamlinger, hvilket gør det mere personligt, og at man føler, at man gør noget godt, selvom man kun donerer en lille smule. Man kan perspektivere Støt Brysterne til Movember.dk. Det er en hjemmeside, der retter sin opmærksomhed for mænds prostatakræft. Her indsamler man penge for at støtte mænds testikelkræft. Movember, det er et udtryk for, at der bliver brugt til, at mænd skal gro et mustache i november måned. Og på denne måde skaber man et symbol for at støtte prostatakræft. Hjemmesiden henvender sig til alle i en alder af 13 plus, da alle folk bliver påvirket, hvis en nær bliver ramt af det. Brystkræft ses i en stigende hyppighed fra alderen af 25 til 30 år, med en større hyppighed hos kvinder over 60 år. Alle dem, der har en computer, tablets og mobiler, er også en modtager af den hjemmeside. Kommer ind på hjemmesiden, kommer man ind på en lyserød side, der er nem at finde ud af. Den har en banner for oven, hvor man kan omdirigere sig til resten af siden. På forsiden ser man store henvisninger til at kunne donere og støtte, hvilken gør, at det er nemt for modtageren, hvis man vil donere. Øverst til højre ser vi afsenderen, som er Kræftens Bekæmpelse. Hjemmesiden er meget præget af patos, at vi snakker om følelser, da emnet kræft er en meget følsomt emne. Ethos er også inde og ramme hjemmesiden, da man har eksperter og videnskabsfolk til at udtale sig om kræft. På hjemmesiden er der en boks, hvor der kører en variation af forskellige billeder med f.eks. tøj og de forskellige arrangementer, de holder. Hjemmesiden handler om at informere den besøgende om brystkræft, og der bliver givet mulighed for den besøgende til at bidrage til bekæmpelsen af brystkræft. Man kan læse en lang række informationer om brystkræft. Nyheder, mærkedage og indsamlinger bliver der informeret omkring. Man kan komme i kontakt med kampagneansvarlige, med medarbejdere og deres netbutik. De har også en webshop. Der er mulighed for at lave sin egen indsamling og mulighed for at støtte andres. Det har ikke været muligt at finde informationer omkring, hvornår hjemmesiden er oprettet. Sproget de bruger er let læseligt og nemt at forstå. Dette er vigtigt for, at hele målgruppen har mulighed for at forstå, hvad der foregår. Webmasterens mailadresse kan ses øverst på siden, og det er info@kanske.dk.